Ja, det er godt af dig. Meget autentisk. Nu gad jeg godt at se den fugl, der tør komme her igen, hva'? Haslev Fjeldsted? Ja, Ivan er helt fint. Jeg hedder Sarah Svendsen. Kom. Det er min assistent, Adam. Jeg er altså ikke her fra egnen. Jeg vil gerne have været til din gudstjeneste, men jeg kunne ikke. Jamen, det skal du da ikke stå undskyld. Det er jo kun dig selv, du skylder, at vi ikke er kommet til gudstjenesten. Jamen, hvad er det med dig? Det er da helt galt, hva'? Kan vi vende snart lidt? Jeg mødte en fyr for nogle måneder siden. Ja, mælken er altså sur. Det er fint, jeg bruger slet ikke mælk. Ja, nu tænker jeg mere på Sara, ikke? Det gjorde jeg da også. Det gjorde du sgu da ikke, mand. Det gjorde jeg ikke. Du siger, at det gjorde jeg ikke. Er det, du siger? Hva? Jamen fint, så lad os da tage den diskussion lige nu her. Det er da måske også det helt rigtige forum at gøre det i. Men lad os da se, hvor Johannes 4:46 siger til det. Og han kom nu atter til Kana i Galilea, hvor han havde gjort vand til vin. Og der var der en kongelig embedsmand, hvis søn blev syg i Kapernaum. Og Jesus sagde, alt hvad du ønsker mennesker at gøre mod dig, skal du gøre mod dem. Så måske er det en lille smule fræk, der går ud og siger til folk, at jeg ikke tænker på andre. Hva? Ved du hvad, det gør ikke noget, jeg bruger ikke mælk. Men måske var der et par småk her, til så. Det gør ikke noget. Yes, tak. Adam, orker du at gå ud og kigge i kagedåsen, om der skulle være et par småkager til Sara og mig? Jeg skulle måske slet ikke være kommet. Jo. Men du har mødt en fyr. Ja, altså jeg har været i Indonesien nogle måneder, fordi jeg arbejder for Verdens Naturfonden, ikke? Og der elskede jeg med en mand. Og blive gravid. Og jeg har drukket ret meget, da jeg var yngre, ikke? Men nu er jeg medlem af AA, og jeg har været alkoholfri i 341 dage. Og nu sætter jeg barnet måske. Jeg bliver handicappet. Og jeg ved ikke, hvor faren er. Jeg ved jeg ikke, hvor får det barn. Lige ordentligt, vil jeg lige. Hvordan kan det være, at jeg skal have tre kager, og Sara skal kun have to? For det synes du så lige pludselig ikke er underligt, at jeg skal have flere, end hun skal. Der er fem tilbage i dåsen, og så synes jeg, at hende så lidt større uden hende. Ja, det tror jeg så ikke, den er. Ja, det skulle jeg. Jamen, har du målt den? Hvad? Har du målt de kager? Adam, har du det? Det har du ikke valgt, for det gør han nemlig aldrig. Og så tror jeg, at vi lægger lov på den diskussion en gang for alle, inden det bliver rigtig pinligt for dig. Skal vi sige det? Men du vil gerne have det fjernet. Jeg har 60% chance for, at barnet bliver handicappet. Og nu skal jeg beslutte mig inden for en uge, ellers er det for sent. Men jeg ved ikke. Altså, jeg tror ikke, jeg kan klare at få et barn, der ikke er normalt. Men, altså, 60%, det er ret meget, ikke også? Det er jo bare statistik, så. Nu skal jeg fortælle dig noget. Ja. Da min kone og jeg, vi skulle have vores første barn. Så fik vi også at vide, at der var 75% chance for, at han var handicappet. Og vi kunne sagtens have været skræmme af statistik og fornuft, men vi prøvede at vælge at se positivt på det og tro på det gode. Og nu, når jeg ser ham løbe rundt ude i haven og spille fodbold, eller bare det, han sidder ved sit lille skrivebord og laver lektier, så er vi da lykkelige over, at vi har taget det her valg og fået ham. Det tror jeg ikke, du kan finde nogen, der siger, at vi ikke er i hvert fald. Djævlen, Sara, tester os hele tiden. Og så er det vigtigt, at vi holder fast, og vi tager de rigtige valg. Hvis vi nu bare gik rundt og fulgte vores fornuft hele tiden, så ville verden da være et mørkt sted at leve i. Så du skal følge dit hjerte. Så skal du få det barn. Mm.